2. verdenskrig er lige afsluttet, og Europa er træt af krig. Europa vil gerne forhindre en ny verdenskrig i at opstå, så derfor opretter de det europæiske råd. Det europæiske råd repræsenterer medlemslandenes regeringer. Den franske udenrigsminister Robert Schuman fremlægger en plan for et tættere samarbejde i EU. Derfor er 9. maj Europadagen. De 6 lande, Belgien, Frankrig, Holland, Italien, Luxembourg og Tyskland, underskriver en traktat, som bliver til samarbejde. Samarbejdet hedder Kul- og Stålunionen. Kul- og Stålunionen udvides til andre lande, så de 6 lande, der allerede er medlem, underskriver Rom-traktaten for at kunne eksportere varer over hinandens grænser. Rom-traktaten er det europæiske økonomiske fællesskab, også kaldet EØF. Kul- og Stålunionen indfører en fælles landbrugspolitik, som giver fælles kontrol over fremstillingen af fødevarer. For eksempel at landmændene får det samme i løn. EU underskriver en international aftale om at yde bistand til 18 tidligere kolonier i Afrika. De 6 oprindelige lande afskaffer tolden på hinandens varer og åbner for første gang for grænsehandel uden told. For at opretholde stabiliteten på pengemarkedet beslutter EU-landene, at deres valuta kun må flyde i forhold til hinanden inden for visse snævre grænser. Valutamekanismen, ERM, er det første skridt mod euroen, som bliver indført 30 år senere. De 6 lande i EU bliver officielt til 9, da Danmark, Irland og Storbritannien bliver medlemmer. Okay. EU-borgerne vælger medlemmerne til EU-parlamentet ved det første direkte valg. Medlemmerne blev tidligere udpeget af de nationale parlamenter. Grækenland bliver medlem af EU som det 10. land. Computer og automatisering er ved at ændre den måde, vi lever og arbejder på. EU er på forkant med udviklingen med ESPIT-programmet i 1984. Det første af mange forsknings- og udviklingsprogrammer. Spanien og Portugal bliver medlemmer af EU, og antallet af medlemslande er nu 12. Selvom tolden blev afskaffet i 1968, går det trængt med handelen på tværs af EU's grænser. Den største forhindring er forskellen i de enkelte lande. Med vedtagelsen af den europæiske fællesakt i 1986 iværksættes et omfattende 6-årigt program, som skal løse disse problemer. Europaparlamentet får også mere magt, og EU får flere opgaver på miljøområdet. EU starter Erasmus-programmet, som giver støtte til universitetsstuderende, der ønsker at studere i et år i et andet land i Europa. Mere end 2 millioner unge har benyttet sig af denne og lignende EU-ordninger. Kommunismens sammenbrud i Central- og Østeuropa, der startede i Polen og Ungarn, symboliseres ved Berlinmurens fald i 1989. Stillet over for en masse udvandring til Vesten, åbner den østtyske regering omsider grænserne. Tyskland genforenes efter mere end 40 år, og det tidlige Østtyskland bliver medlem af EU i oktober 1990. 7. februar 1992 bliver Maastricht-traktaten underskrevet. Det indebar oprettelsen af den europæiske union og en udvidelse af samarbejdet, en fælles udrednings- og sikkerhedspolitik for EU og et samarbejde vedrørende retlige og indre anliggender. Finland, Sverige og Østrig bliver medlemmer af EU. De er nu 15 medlemslande, dækker næsten hele Vesteuropa. Schengen-aftalen træder i kraft i 7 lande. Belgien, Frankrig, Holland, Luxembourg, Portugal, Spanien og Tyskland. Rejsende af alle nationer kan nu rejse frit mellem disse lande uden paskontrol ved grænserne. EU's ledere enes om at indlede forhandlinger om medlemskab med 10 central- og østeuropæiske lande. Bulgarien, Estland, Letland, Litauen, Polen, Rumænien, Slovakiet, Slovenien, Tjekkiet, Ung og Ungarn. Middelhavsøerne Cypern og Malta er også med. Euroen bliver sat i omløb. Euroen cirkulerer nu rundt i blandt de lande, som accepterer euroen. De lande, som ikke har accepteret euroen, beholder deres nationalmønt. For eksempel Danmark, de beholder den danske krone. Cypern, Estland, Letland, Litauen, Malta, Polen, Slovakiet, Slovenien, Tjekkiet og Ungarn er nu medlemmer af EU. Kandidatlandene er Bulgarien, Rumænien og Tjekkiet. Kyoto-protokollen træder nu i kraft, og den handler om at begrænse den globale opvarmning og nedbringe udledningen af drivhusgasser. Bulgarien og Rumænien er nu medlemmer af EU.
Den tidligere jugoslaviske republik, Makedonien og Tyrkiet er kandidater til senere at blive valgt som medlemsland for EU. Men for at man kan blive valgt som medlemsland, så skal følgende krav være overholdt. En god uddannelse for den almindelige person, og en stor del af landet skal være inden for den grænse, som betegner EU. Spanien overtager det roterende EU-formandskab for 4. gang. Spanien er det første land, der er formandsland under Lissabon-traktaten. Og den nye ordning med en grå formandskab, som betyder Spaniens samarbejde med de to næste formandslande, Belgien og Ungarn. Europakommissionen foreslår en flereårig udgiftsplan, et EU-budget fra 2014 til 2020, som skal skabe øget vækst. På et uformelt topmøde, når alle EU-lande undtagen Tjekkiet og Storbritannien til enighed om ny traktat om stabilitet. Koordineringsstyring i den økonomiske monetære union. Traktaten skal styres i den finanspolitiske disciplin gennem automatiske sanktioner og strengere overvågning, og ikke mindst reglen om budgetbalance. I EU er der mange forskellige institutioner, som alle har vigtige opgaver at udfylde. Her er de vigtigste. EU-kommissionen er en af de vigtigste institutioner i EU. Kommissionen består af 28 kommissærer, en fra hvert land. Hver kommissær har ansvar for et politisk område. For eksempel er Danmarks kommissær, Margrethe Vestager, konkurrencekommissær. EU-kommissionen kan sammenlignes med Danmarks regering, altså den udøvende magt. Kommissionen har som hovedregel eneretten til at fremlægge lovforslag i EU. Kommissionen kan dog kun med meget få tilfælde selv vedtage dem. Kommissionen har også ansvar for EU's budget, og udover det skal EU-kommissionen også sørge for, at medlemslandene overholder EU's regler. Hvis et medlemsland bryder en regel, kan EU-kommissionen rejse sag an, og det kan resultere i store bøder til det pågældende medlemsland. Alt dette foregår i EU-domstolen. Europaparlamentet kan sammenlignes med Danmarks Folketing og er sammen med Ministerrådet den lovgivende magt i EU. Der er 751 repræsentanter i EU-parlamentet. Antallet af repræsentanter et land kan vælge afhænger af dets størrelse. For eksempel har Danmark 13 repræsentanter. Europaparlamentet sammen med det europæiske råd vedtager lovforslagene, som kommer fra EU-kommissionen. I Europaparlamentet snakker man ikke kun engelsk, men næsten alle europæiske sprog. Derfor er der brug for et stort antal tolke. Det skal også siges, at repræsentanterne ikke organiserer sig efter nationalitet, men efter politisk mening. Ministerrådet har til opgave, sammen med Europaparlamentet, at diskutere og vedtage lovforslag. De mødes cirka en gang om måneden. Hvis emnet f.eks. er landbrug, stiller landene med deres landbrugsminister. Det europæiske råd består af stats- og regeringscheferne i EU, samt EU-kommissionens formand. Det europæiske råd mødes mindst 4 gange om året. Det kaldes EU-topmøder. Det er i det europæiske råd, at EU's overordnede politiske retningslinjer bliver fastlagt. Den nuværende formand for det europæiske råd er Donald Tusk. EU-domstolen er EU's dømmende magt. Der er 28 dommere i EU-domstolen, en fra hvert medlemsland. EU-domstolen skal i samarbejde med EU-kommissionen sørg for, at alle medlemslande fortolker EU's regler ens, og også at de overholder dem. Den europæiske centralbank har groft sagt ansvar for euroen. Dens første opgave er at holde euroen nogenlunde stabil. Dernæst tager den europæiske centralbank sig af meget af EU's pengepolitik, altså ting som for eksempel renteniveauet i eurolandet.